Miguel Angel Lopez er ren. Det påstår han i hvert fald i et opslag på Instagram, hvor han taler ud om den suspendering, der har været en realitet siden juli. Lopez blev fyret sidste år, efter det kom frem, at hans navn fremgik i Investigation Ilex, en operation foretaget af det spanske politi, hvor blandt andet Dr. Maynard, der har et ret blakket ry inden for doping, også fremgik. Det fik Astana til at ophæve hans kontrakt. Operationen havde muligvis fat i noget. I hvert fald suspenderede UCI ham i juli i år for at have brugt ulovlige midler op til Chivitalia i 2022. Her er blandt andet blevet tiltalt for at bruge minotropin, et hormon, der blandt andet bruges til barnløse kvinder. Stoffet det er så ulovligt at bruge for mænd i konkurrence. Og siden da har han altså ikke kunne køre cykelløb, og det er han godt træt af. Det klager han blandt andet over i videoen, hvor han også klager over UCI og fastslår, at han altså er ren. Lopez han har ellers været flyvende i år, hvor det er blevet til 20 sejre for sit kolumbianske hold Team Medellin, men han har altså kunnet køre siden juli, så 20 sejre det er ganske imponerende. Der ventes stadigvæk dom i sagen om kolumbianeren, og indtil da der må han altså ikke køre cykelløb.